Programserien Adskilt Genforenet Efterladt er produceret med støtte fra Region Syddanmark, Sønderborg Kommune, SE Vækstpulje og Dronning Margrethes og Prins Henriks Fond. Historien om genforeningen i 1920 er fortællingen om en landsdel, der først blev adskilt. For senere at blive genforenet. Men hvor et mindretal på begge sider blev efterladt. I år er det 100 år siden, at sønderjyderne stemte sig tilbage til Danmark, og over 20 afsnit vil vi give jer historien bag genforeningen. Velkommen til Adskilt, Genforenet, Efterladt. 100-året for genforeningen i 1920 markerer samtidig 100-året for det tyske mindretal i Danmark. I dette afsnit af Adskilt, Genforenet, Efterladt har vi besøgt familien Andresen, som er en del af det tyske mindretal anno 2020. Desuden har vi besøgt Harald Hallmann, som er leder af det tyske mindretals sekretariat i København, som altså varetager det tyske mindretals interesser over for Folketinget og regeringen. Jamen det er, hvis man skal sige det lidt fint, så kan man sige, at det er vores ambassade i København. Først skal vi dog til Bylovborg, hvor vi møder familien Andresen, som er en del af det tyske mindretal. Jamen nu er det jo det tyske mindretal, det fylder jo 100 år i år som sådan. Vi har været en del af det tyske mindretal i al den tid. Og før den tid har mine forældre også, eller mine bedsteforældre og mine forfædre, de har levet her i Sønderjylland, eller Nordslesvig, eller hvad man nu kalder det, i rigtig mange generationer. Jeg tror, min fars generation, det går 14 generationer tilbage, og min mors, det er omkring 200 år, eller sådan noget, man kan følge dem tilbage. Så vi har levet her på egen i alle år, men tyske mindretal, det er som sagt, det er jo 100 år i år, hvor vi har været en del fra begyndelsen af. Siden 2014 har han været medlem af Åbenrå Byråd for Slesvigs Parti, så der er ingen tvivl om, at han er og har været aktiv for det tyske mindretal. Jamen, det har været rigtig typisk mindretalsbarn. Jeg har gået i tysk skole og har spillet håndbold i tyske foreninger og været aktiv i den tyske landbogendom, og været formand der, og været i diverse bestyrelser. BDN, lokalafdelingen, sidder jeg i bestyrelsen. Slesvig Parti har jeg siddet i bestyrelsen. Og i den tyske landbogforening har jeg været i bestyrelsen. Skolen har jeg været i bestyrelsen. Det er sådan ligesom typisk, at man engagerer sig lige de steder, hvor man er. Og det skifter jo så med alderen, hvor aktiv man er. Spørgsmålet er så, hvordan det er at være en del af det tyske mindretal her 100 år efter, at mindretallet opstod. Jamen, det er sådan set ikke noget specielt længere, fordi det er jo en fredelig sameksistens mellem flertal og mindretal, både nord og syd for grænsen. Og vi har venner både i flertalsbefolkningen samt i mindretalsgruppen. Så meget specielt ser det ikke som i dag mere. Det var måske før, da modsætningen var større, at det var specielt at være i mindretallet. Men i dag, der føler jeg, at man er accepteret på lige fod med alle andre. Du siger jo i dag, kan man sige, at der er måske ikke den helt store forskel mellem den danske kultur og tyske kultur, men er der på nogle områder, hvor I har nogle traditioner, som er meget tyske? Ja, det ved jeg ikke. Måske jul, at vi danser ikke sådan om juletræet, som danskerne gør, for eksempel. Vi har ingen flagstang. Der holder vi nok mere på de tyske traditioner, hvis vi holder jul, for eksempel. Og det er noget af det eneste, jeg kan komme i tanken om. Genforeningen betød, at grænsen blev flyttet fra Kongeåen til den nuværende placering, og betød, at Kurt Andresens forfædre kom til at bo i Danmark, og dermed en del af det tyske mindretal. Her 100 år efter, at mindretallet opstod, har Kurt Andresen det fint med den udvikling, der har været. Det var bestemt ikke begejstring i den tyske del af befolkningen, da grænsedragningen den skete. Og det har der været en verdenskrig, anden verdenskrig eftertiden, hvor der bestemt også har været mange spændinger mellem den danske del og den tyske del af befolkningen.
Og i dag, der mærker vi ikke de spændinger mere, så det har været en rigtig, rigtig god udvikling, det har været som sådan. Og jeg kan bare sige selv, jeg er omkring 50, og de sidste 50 år, der er den virkelig blevet mere og mere accepteret og være en del af mindretallet, eller hvad skal man sige, og vi lever i virkelig fredelige samfunds, og det er da virkelig en positiv ting, at man ud fra en grænse, det blev lavet efter en afstemning, i dag kan sige, at man har en af de fredeligste regioner i Europa. Men har du selv mærket nu, du siger inden for de sidste 50 år, at der er sket en ændring i holdningen til det at være en del af det tyske mindretal? Jamen det er det jo, for da vi var unge, der gik man jo ikke til fest i forsamlingshuset for eksempel. Der gik man i de tyske foreninger, eller mere helt officielle store ting, altså halvballer og sådan noget. Men de typisk danske højborger, dem der kom man ikke som sådan. Og det har jo ændret sig. Altså i dag varetager man det tilbud, hvor man synes det er bedst. Om man er tysk mindretal, eller flertal, eller dansk mindretal, så tror jeg, det gør ingen forskel. Altså, vores børn er jo medlemmer i danske foreninger, altså vores datter svømmer i en dansk svømmeklub, for tysk klubber har ikke det tilbud. Og vi har børn, der rider i tyske foreninger, altså det er... I dag, der shopper man nok mere, og det er mulighed for at shoppe. Der er det ikke så ille set, hvis man hopper over, eller hvad skal man sige. Det er mere accepteret i dag. Spørgsmålet er så, hvordan det er at være ung og en del af det tyske mindretal. Altså jeg synes, det er, jeg kan rigtig godt lide det, at være del af sådan den tyske mindretal, for man har masser af muligheder, at man både er dansk og tysk. Altså jeg vil sådan selv betegne mig for sønderjy, hvis det er nogen, der spørger, om du føler dansk eller tysk. Så jeg er sådan lidt begge dele, et sted indimellem, fordi jeg sådan har del fra begge kulturer med. Hvis jeg nu vil bo i Tyskland eller i Danmark, det kan jo sådan set være lige meget, fordi jeg kan begge sprog, og jeg forstår begge kulturer, fordi jeg er opvokset sådan på begge sider sådan set. Og jeg kan tage en skole, hvor jeg så kan få begge eksamener, og jeg kan studere i begge lande, og det synes jeg er meget dejligt, at man kan få den mulighed. Jamen, jeg synes faktisk, det er ret fedt sådan at bo her i grænselandet, fordi man kan jo hurtigt sådan komme over til Tyskland, når man nu lige sådan vil ud at handle eller noget. Man kan jo være her i Danmark, og de kan jo begge sprog. Så det synes jeg, det er meget godt, at vi sådan kan tale dansk og tysk. Nu har I jo også nogle børn. Hvad er det for nogle værdier, som også er de tyske, som du gerne vil give videre til dem? Hvad er det for vigtigt, at de får ud at være en del af både dansk og en tysk kultur? Altså det er især i værdier som tolerance. Jeg tror, hvis man er vokset op i et mindretal med to kulturer, så er man mere tolerante, som måske andre mennesker, der kun har én kultur. Det er i hvert fald en værdi, jeg gerne vil give videre til vores børn, at acceptere, at der findes flere holdninger og flere slags mennesker, hvad skal man sige. Fra tyske værdier, så er det dem, der nævnt før, at man er præcis, at man afholder sine aftaler, og der tror jeg nok, at de tyskere, de er de mere påholdende eller vedholdende, som danskerne indimellem er. Og danske værdier, det er jo så det, at man også skal huske at leve og have det sjovt og hyggeligt. Det er sådan en mix af hver ting. Men det vigtigste for mig er, det er altså vigtigt, den tolerance, man får over for andre mennesker, hvis man er opvokset med to kulturer. Det tror jeg helt sikkert, det er en fordel i den henseende. Jeg tager sådan fordelene ved dem begge så lidt. Altså tyskerne, at man sådan giver sit bedste hele tiden, og sådan er flittig og prøver at gøre det bedste. Og så det danske, at man er sådan lidt hyggelig ved det. Altså at man ikke har sådan stress og sådan noget. Jeg synes sådan set ikke rigtigt, men sådan mærker sådan et mega stor forskel på det, for jeg er sådan set vokset op med begge ting, så jeg synes ikke rigtigt, jeg mærker sådan et stort forskel på det. For Angela Andresen, som selv kommer fra Tyskland, er det meget naturligt, at deres børn vokser op med to kulturer. Ja, jeg
tænker, det er helt naturligt, at børn vokser op med det, man kender til, og med det, man gør og har gjort hele sit liv. Og de har jo nu den store fordel, at de har to kulturer og to sprog og kan begge ting, og for dem er det helt normalt og ikke noget særligt. I alt er der 13 tyske skoler i Sønderjylland, og for familien Andresen har der heller ikke været nogen tvivl om, at børnene skulle gå på den tyske skole i Tinglev. For mig og så for min kone, der er fra Tyskland, er det jo vigtigt, at de lærer begge sprog. At de begår dem både på dansk og på tysk. Og de har faktisk modersmålundervisning både på dansk og på tysk. Så om vi snakker dansk eller om vi snakker tysk, det gør ingen forskel. Vi skifter over, uden at vi stort set mærker det. Og det synes jeg, det er en rigtig, rigtig god ting at kunne give sine børn, den tosproget her, at man begår sig over flere sprog uden problemer. De har de muligheder efter med to eksamen, med begge eksamen, på tysk og på dansk, at de kan bruge det. Det er meget sjovt, synes jeg, fordi det er sådan en lille hyggelig klasse, hvor sådan alle kender hinanden, og det er sådan i klassen, det er fra tysk til dansk, og så er det også meget sønderjysk, som vi snakker. Jeg synes også, at det er meget dejligt, fordi man lærer begge sprog, og man lærer engelsk også, det samfund, der er der, at man snakker tysk nogle gange, og så snakker man dansk, og så snakker man sønderjysk. Altså det er meget sjovt nogle gange, når det hele så bliver mesket sammen eller noget. Det er en god oplevelse, synes jeg. Jamen, jeg synes faktisk, det er meget hyggeligt, fordi vi lærer jo både dansk og tysk på højt niveau, sådan set. Og det er også alle på skolen, der kan tale begge sprog, og i klassen, der kan vi jo godt snakke sammen på både dansk og tysk, og for det meste snakker vi så sønderjysk i klassen, og det synes jeg, det er rigtig godt. Vi vender tilbage til familien Andresen senere, hvor vi skal høre, hvordan det er for en tysk født at blive gift ind i det tyske mindretal i Danmark. 4 gange 3. I Sønderjylland har mindretallet ud over de 13 skoler, blandt andet 19 børnehaver, 6 roklubber, 5 biblioteker, 5 forsamlingshuse og et gymnasie, som alt sammen er organiseret under Bund Deutscher Nordschleswiger. I København har mindretallets hovedorganisation derfor et sekretariat, som varetager det tyske mindretals interesser. Jamen det er, hvis man skal sige det lidt fint, så kan man sige, at det er vores ambassade i København. Det er, og som andre ambassader har til formål, så skal de jo pleje kontakten til regeringen og til politikerne i Folketinget, og det er også det, der er sekretariatets opgave. Og hvordan foregår dit arbejde? Så har du så kontakt direkte til folketingsmedlemmer, eller er det på kan man sige, regeringsniveau? Jamen altså, det er jo dels altså embedsværket, som jo er meget vigtigt. Altså de embedsmænd, der er ansvarlige for vores affære, det kan både være i undervisningsministeriet, men det kan selvfølgelig også være i kulturministeriet, hvor vi er tilknyttet lige for tiden. Så det er en vigtig del, og selvfølgelig også den politiske til folketingsmedlemmerne, og især medlemmerne af vores kontaktudvalg. Og hvordan vil du selv sige, at samarbejdet går? Det går rigtig godt. Man er meget lydhør over for os, og det gælder alle partier. Altså, vi har rigtig, rigtig god kontakt til samtlige partier i Folketinget, og vi har alt efter hvilken mindretalsregering, der har været, om det har været en blå eller en rød en, så har vi haft rigtig, rigtig god støtte, både fra Dansk Folkeparti og nu her mere aktuelt fra Enhedslisten. Så det er vigtigt, at vi har den her brede kontakt. Spørgsmålet er så, om den direkte kontakt til magthaverne i København har været med til at rykke på noget. Ja, det har vi jo på en del områder, jeg må jo nok sige, at i sidste ende så handler det jo om penge, fordi du har jo brug for penge til at gennemføre dine aktiviteter, om det så er aktiviteter i foreninger eller meget, meget vigtigt og centralt vores børnehaver og skoler. Og på skoleområdet, der har regeringen jo anerkendt for nogle år siden, at vores skoler, som er
organiseret som privatskoler efter friskoleloven og også finansieret i princippet på den måde. Men regeringen har anerkendt, at vores skoler er det mindretals offentlige skoler. Og det betyder, at vi ikke kun får de her nogen 70%, som andre private skoler får, men 100%. Men hvad indebærer de her 100% præcist? Og der har vi for nogle år siden diskuteret, og så også lykkes i sidste ende gennem et flertal i Folketinget at få gennemført, at vi også får de her tilskud, ikke? Altså, at vi får investeringstilskud også. Ikke kun driftstilskud, men også investeringstilskud, som tilsvarende de her folkeskolerne. Så det har været en vigtig ting. Hvis vi tager et lidt nyere eksempel på noget, som er lykkedes at få gennemført, så har vi igen fået midler til et meget, meget spændende og vigtigt projekt, som vi har, som hedder Grænsgenial, som går ud på at lave undervisningsmateriale til tysk undervisning i de danske skoler. Og det er noget, vi tilbyder i forbindelse med regeringens Tysklands strategi for nogle år siden, men tilskuddet bortfaldt desværre efter et års tid. Og nu har vi fået nye midler her, fordi de kommende år til at fortsætte det her projekt. Men oplever du sådan overordnet, at der er lydhørhed over for jeres budskaber? Ja, det synes jeg, der er. Det er forholdsvis nemt at komme i kontakt med folketingsmedlemmerne og tage en snak med dem. Og det er som sagt sekretariatslederens min opgave at gøre det her, ikke? At pleje den der kontakt. Og pleje kontakten, det er jo også for at, kan man sige, så hvis der opstår problemer, så er det jo vigtigt, at man har de her kontakter. Altså, så længe det kører fint og fornuftigt, jamen så er der måske ikke brug for de her kontakter, men det er der så, når der opstår nye udfordringer, og det gør der jævnligt. Men hvordan foregår det så, hvis der nu opstår en udfordring? Tager du så telefonen og så ringer op til enten et folketingsmedlem eller en minister? Vi vil jo nok typisk starte med at sende en mail til nogle af de her, der er berørt. Vi vil prøve altid at løse problemet først, både gennem embedsværket og den ansvarlige minister. Og når det ikke lykkes, så er det, at vi bruger de politiske kanaler og især vores kontaktudvalg, som vi så håber kan være med til at løse det her. Det har vist sig, det har det kunnet i hvert fald tidligere. Det 17 medlemmer store kontaktudvalg, som mødes mindst en gang om året, består af en repræsentant for hvert af Folketingets partier. Kulturministeren, økonomi- og indrigsministeren, tre repræsentanter fra Bund Deutscher Nordschleswiger, samt Haro Hallmann, som siden november 2019 har været leder af sekretariatet i København. Nu har du ikke været sekretariatsleder i så lang tid, men har du sådan en overordnet idé om, at er det blevet lettere eller sværere med tiden at trænge igennem med budskaberne fra de tyske mindretal? Jeg synes generelt, at det er blevet sværere. Altså, der er simpelthen så mange professionelle organisationer, lobbyorganisationer, der er så mange emner, så mange medier, det er svært at få lydhør. Altså, det er sværere i dag, end det har været tidligere. Fra genforeningen i 1920 og i længere perioder var Slesvigs Parti repræsenteret i Folketinget. Men ved valget i 1964 opnåede partiet ikke genvalg, og ved de efterfølgende valg lykkedes det heller ikke at blive repræsenteret i landets lovgivende forsamling, og har efterfølgende opgivet at stille op. Så hvis man nu skulle sammenligne det her med at have medlemmer af Folketinget, kan det overhovedet sammenlignes? Det er jo noget, der har både fordele og ulemper. Altså fordelen ved at have sekretariat, det er, at man har en god kontaktflade til alle partier. Man kan vel sige, at midtertal som sådan optræder politisk neutralt, og derfor har vi de her gode kontakter til alle partier. Hvis man var repræsenteret i Folketinget, jamen, så var man også nødt til at vælge side, og man var nødt til at træffe beslutninger om en hel masse sager, som ikke direkte vedrører mindretal. Det vil nok være en udfordring. Til gengæld giver det jo rigtig stor indflydelse, og man kan jo, det kender vi jo også fra kommunalpolitik, hvor man selvfølgelig kan bruge sin stemme også til at få nogle fordele på andre områder.
Sekretariatet blev oprettet i 1988 på opfordring af daværende statsminister Poul Schlüter, som konsekvens af, at det tyske mindretal ikke længere var i stand til at få valgt en repræsentant i Folketinget. Tilbage til familien Andresen, for det var under et bal på den lokale kro, at Kurt mødte sin kone, som var på besøg i Danmark. Og for 17 år siden flyttede hun så til Bylovborg. Du kommer jo selv fra Tyskland, og så også kan man sige, så gift ind i det tyske mindretal her. Kan du huske, da du kom til Danmark, og så den her konstellation med et tysk mindretal i Sønderjylland? Hvad tænkte du så? Ja, jeg tænkte, at det var jeg meget flot at komme i en samfund, som hvor jeg alle kunne snakke tysk, og hvor jeg kunne snakke med dem og holde fest med dem og være sammen med nogen, som kunne forstå mig, og jeg kunne forstå dem. Men det blev jeg hurtigt sådan, at jeg får nu, at de snakker meget sønderjysk, og det gør jeg også nu, det ved jeg nok. Men vi kan da begge dele. Altså, det er ingen problem, hvis jeg nu mangler et ord og kan ikke, kan det ikke i dansk, så kan jeg bare snakke tysk, og alle ved, hvad jeg mener, og alle kan hjælpe mig og forstå mig. Hvor meget kendte du overhovedet til områdets historie med grænsedragning og afstemning, da du så kom her til området? Ikke så meget. Da jeg kom herhen, jeg vidste nok, at grænserne blev skubbet nogle gange, men det med afstemning og hvor mange stemmer var det pro og kontra, og det så helt sikker var jeg ikke på det, men der har jeg da lært noget om. Og det er da spændende, synes jeg. Mens Angela Andresen er født i Tyskland, er hendes mand født og opvokset i Bylovborg og er dermed vokset op med det tyske mindretal. Da Kurt Andresen blev født, var det omkring 11 år efter, at København-Bonn-erklæringerne var blevet ratificeret. Og han har heller ikke oplevet de store problemer med at være en del af et mindretal. Altså, disse der store problemer, synes jeg ikke, jeg personligt har oplevet. Det har selvfølgelig været i ungdom, nogle tilråb omkring nazi og på håndboldbanen og sådan noget, men det er virkelig i småtingsafdelingen. Jeg har mere sagt det at være en del af mindretal som en gave og som muligheder. Nu har jeg en del søskende, hvor min ene bror han har studeret i Tyskland, fordi det var muligt for ham, fordi han har en tysk afgangseksamen, da han har besøgt den tyske skole her i Danmark. Og så har søster her i Danmark, der har studeret her og lavet uddannelse der. Så det er et privileg, og det åbner nogle døre at være en del af mindretal. Gå i en tysk skole, få to afgangsbeviser, så har man altså virkelig nogle muligheder og til uddannelse her i grænselandet. Men hvordan har du følt, hvis der nu er kommet et tilråb? Jamen det har da været tårerne. Det har der helt sikkert, fordi jeg ved ikke, om det er nogle folk, der er mere historieløse som andre, men i dag oplever ikke med, og det hører heller ikke hjemme i dag med, det synes jeg. Og det har aldrig været et så stort problem, at jeg ikke turde at gå nogen steder. Altså, no, det har det aldrig været. Spørgsmålet er så, hvordan ungdommen oplever det her 100 år efter, at genforeningen var en realitet, og det tyske mindretal dermed opstod. Men har du nogensinde oplevet nogen, som kan man sige, som ikke er en del af mindretallet, men som synes, det er underligt? Nej, ikke rigtigt. Altså, nogle gange, når man er i skolen, og så går over til busstoppestedet med sine venner eller noget, så kommer der nogle gange nogle kommentarer fra de danske elever, eller fra nogen, der ikke er medlem i tysk mindretal, og man overhovedet kan snakke dansk eller noget, men det er ikke så slemt. Hvordan har du det med det, når der kommer sådan en kommentar? Altså, nogle gange synes jeg, det er lidt irriterende, men jeg synes, det blevet bedre, og det vender man sig til. Så du oplever aldrig problemer med at være en del af et tysk mindretal? Nej. Nej, det har jeg ikke. Altså, jeg selv har kun haft fordel ved at være i et tysk mindretal. Sådan, altså med min musikskole og alt det, så det er, ja. Vi har ikke sådan mega meget at gøre med dem fra danske skole, for eksempel. Men jeg ser det ikke sådan som problem. Altså, vi kan jo godt være sammen med dem.
Nu hvor det tyske mindretal har 100 års jubilæum, er Kurt Andresen ikke selv i tvivl om, hvorfor mindretallet har udviklet sig til det, som i dag bliver betragtet som en succeshistorie. Jamen det skyldes nok den hele udvikling, der har været, og især også, at grænserne blev åbnet, at det blev lettere at komme hinanden ved, at man lettere kunne tage til Flensborg og handle, det har man altid kunnet, men det er ligesom, da grænsen blev åbnet, så var det mere legitimt, hvad skal man sige. Det er ligesom, tyskere, de kommer jo i stor stil til Danmark og holder ferie, og det ser mange danskere også som en absolut fordel, at de gør det, og lægger et par euros her. Jeg ved det. Det har nok været den indstilling fra begge mindretal, som jeg snakkede om før, det med tolerance, det har været med til at gøre, at vi er kommet så langt, som vi er i denne her grænseregion. At man ligesom accepterer hinanden, som den man er. Og hvis man nu kigger ud i fremtiden, tror du også, at dine børnebørn, tiboldebørn, stadig vil have den tilknytning til Tyskland? Det vil nok blive anderledes, tror jeg. Fordi jeg tror, hvis alting er over, og grænserne igen åbnes med i forhold til corona og sådan noget, så vil nationalstaterne måske få en mindre betydning. Og mine børn og oldebørn, og var det så måtte komme derefter, de er måske mere europæere, som de er danske eller tyske eller mindretal. Det er der en udvikling, man kunne se komme, og som man bestemt ikke mener er en dårlig udvikling. Bare man altid husker, hvor man kommer fra. Næste gang i Adskilt, Genforenet, Efterladt, skal vi kigge nærmere ind på det danske mindretal i Sydslesvig, hvor vi har besøgt en familie. Desuden skal det handle om Sydslesvigsk Forening og dens funktion for mindretallet. Serien Adskilt, Genforenet, Efterladt er produceret med støtte fra Region Syddanmark, Sønderborg Kommune, SE Vækstpulje og Dronning Margrethes og Prins Henriks Fond.